Kom ind. Hvem der? Det er Bullerik. Åbn døren! Idogi! Har du skiftet, Bullerik? Ryk dig lige. Hvad, Bullerik? Hvordan kommer vi ud herfra? Når de andre, de er ude og plyndre, så kan I stille og roligt hoppe ud herfra. Og mit hoved. Bliver vi ikke genkendt på land? Hvad størrelse er den kjole? Jeg købte den for 95 i det hvide donninghoved. Og forresten, jeg har den bedste måde at kurere tømmermænd på. Lad være med at drikke dagen inden, og dagen inden den, og inden den dag. Hvornår kan jeg tage på? Dagen efter og dagen efter. Jeg går lige ned og ser til fangerne der. Nok hellere til at komme afsted inden. Fangerne er flygtet! Ryk dig lige. Dan? Jeg ved det ikke. Pludselig var de væk. Hey, se! Løft hende op. Har du ikke set hende? Har du set? Nej, jeg har set min røv. Vi tøjner hende med det grønne tørklæde. Det var straks bedre. Så går planken ud, hvis der er grøn. Efter hende! Hvorfor slap du fri? Hvem? Du ved godt, hvem jeg taler om. Mener du en lysrød elefant? Det her kommer du til at fortryde. Nå. Okay. Jeg er ude og plyndre. Jeg så fejmanden. Hov. Hvad er det? Det er fejmanden, der har stjålet skatten. Jeg må hellere se at komme op. Hvad var du her? Det er dig, der har stjålet skatten. Det er nemlig rigtigt. Hvor mange penge tror I? Det er rigtigt, der er mig, der har stjålet skatten. Det var yderst interessant. Vi har lige været ude at plyndre. Godt, det kommer tid til at høre dig tilstå. I morgen skal der gå planken ud. Hvad så, styrmand? Så kurs mod sydøst og vest. Og jeg har kaptajn. Du er dømt til døden, fordi at du stjal min skat, bla bla bla. Kom så videre. Det her kommer I til at fortryde. Ja, ja. Ah! Au.
Godt, vi fik kaffevejen. Ja. Hvad er det? Host op. Jeg mener det. Come on. Diamant. Undskyld mig. Jeg tror, jeg er rask. Hvor mange ting har du dernede? Ja, rask. Der er farmandens gamle kost. Hvor sej. Jeg tilgiver dig. Også for det. Undskyld. Med sabler løber vi hen til folk og flænser dem. Vi hejser vores flag og kæmper et mægtigt slag. For vi er pirater, vi plyndrer, stjæler, dræber. Vi er de bedste, the Pirates of Formosa. Vi giver dem huden fuld i søen efter guld. Vi får blod på tand, kosser alle mand. For vi er pirater, vi plyndrer, stjæler, dræber. Vi er de bedste, the Pirates of Formosa. Og når vi så kommer hjem, så skal vi til den igen. Vi fester natten lang og skråler vores sang. Vi er pirater, plyndrer, stjæler, dræber. Vi er de bedste, the Pirates of Formosa. The Pirates of Formosa! Yeah! Jubi! Hurra for mig! Indsatser! 50 mands behov. 3 ægte søvnhavn. Nå, det føles godt her. Det skal nu! Tror jeg det. Nej, det tror jeg ikke. Giv kort! Tempo! Tempo. Jeg har ikke en. Hvad har I? Jeg er så. Hvad? Jeg har en S. Det er jeg også. Det er jo ikke det spil kort. Det er faktisk. Det er faktisk. Nej. Gode gamle kaffeøl. Hey, jeg har advaret dig. Jeg skal godt huske dig.
Nå, hvor kom vi til?